Abdulaziz. Var der altså et kort minuts stilhed her. Og det er der i øvrigt forud for samtlige op. Og får med det samme en bolderobring. Og et frikast. Toledo på højre bak, åbner som playmaker, og på venstre bak spiller Brasilien med Gama. Det er rigtig godt spillet. Og udmærket målmandsspil af Barrientos i Chiles mål. Og her er en af forklaringer på, hvorfor det har været så svært ved Chile ved det her mesterskab. Det var ikke en skarp kontrafase. Dygtig stregspiller har Chile i Marco Moneto, som har spillet i Europa i mange år, og lige nu opholder sig i Minden i Tyskland. Han er 32 år, 2,4 meter. Og nummer 17, Rodrigo Salinas. Også en af de bedste. Javier Fridi. Bragte Chile foran med 1-0. Ikke særlig koncentreret brasiliansk angrebsspil her indledningsvis. Nej, snarere lidt sløset. Det er godt nok en stor dreng, de har på stregen, det er Chile. Chilensk frikast. Og fløjtet for angrebsfejl. Er det tunesiske dommerpar Samir Krishin og Samir Magluf. Og så kom den første brasilianske scoring her efter 3 minutter spil. Gama. Som en motorvej kunne man se her, der var pænt åbent i Chiles midterforsvar. Fuldstændig fri chance og udnyttet. Tilfældighedernes spil endte med mål. Så er vi fri igen. Toledo får sig et frikast. To hold har mødt hinanden en gang tidligere ved VM. Det var i 2011 i Sverige, hvor Brasilien vandt med 10 mål, 28-18. Og det var faktisk en placeringskamp om at blive nummer 21 eller nummer 22. Udvisning. Og det er til Chiles dobbelte målscorer. Fridi. Det var ikke store ting, han lavede. Nej. Fulgte ham snarere lidt på vej, men Chiles dobbelte målscorer må lige have en pause.
2 redninger på 17 straffekast har Chiles keeper haft i dette mesterskab. Og det er en statistik, der bliver gjort bedre her. Og Pachero og 2-2 efter 5 minutter spil. Når du har bolden ind på ham og få lidt ro på. Høbner. Frikast til Chile. Svingede lappen. Og det er ikke nok med at gå et skridt tilbage her. Au! Og jeg vil lige sige, at mit grin, det var på ingen måde ondt ment, eller hånden eller noget. Det så bare komisk ud. Og det gør ikke godt, at han Toledo må lige ud og slappe lidt af. Aggressivitet. Og så fuldtallig igen. Chile. Og endnu et frikast. Og teknisk fejl. Og den her fase bør Brasilien hurtigt kunne sætte sig på. Gør det også. Og der bliver kigget lidt. Var der ikke et frikast der? Nej. I det hele taget en sådan et uskøn start. Der har været rigtig, rigtig mange, men begge hold ligger også offensivt og gør det svært. Og Chile på 3-2. En bænk nærmest i eksplosion af glæde. Ja, altså ikke mange føringer, de har haft på deres vej. Can you? Og det er Esteban Salinas, der ligger ud. Tak skal du have. Han startede godt i det chilenske mål. Barrientos. 3 fine redninger. Ja. Og så kom der også redning hos Brasilien. Det er Almeida. Santos. Det er en spændende spiller.
Brasiliens nummer 14, Thiago Santos. Han spiller i Rioja i Spanien, hvor har altså været på Champions League-scenen og sat fine aftryk. Han får lov at passe forsvarsarbejdet indledningsvis i den her kamp, men kan altså også fint lave spændende ting på angrebsdelen. Og det er godt kastet ud. Og 4-2 til Chile. Og sikkert omsat af Ceballos. Og brasilianerne stresser. Og en mere. Og så en mere. Det er jo happy hour det her for Chile. Og time-out for Brasilien. Ja, bare lige Entos med en superstart. God redning og god udkast. Og 5-2. Altså det er jo den nemmeste del af spillet, hvis man kan sætte så fine afleveringer i gang. Jeg slet ikke få sat spillet. Og brasilianernes fordel her skulle jo være med en stærkere håndboldtradition, at de kunne spille det lidt mere struktureret spil. Har også et par profiler ekstra at gøre med. Til gengæld så er der god energi, god fight, god moral hos chilenerne. Og den bliver ikke mindre af at have en føring på 5-2. Ribera brugte sin timeout til at lave en ny formation. Nej, der var han ikke videre populær på afslutningen efter fløjtet. Nej. Gamma. Kommer han igen. Og endnu en redning. Ikke noget frikast. Nye kontramulighed til Chile. Den var ude. Ja, det er jo meget klassisk det her. Vi har jo set det et hav af gange før. Altså et hold, der kommer ind som stor favorit. Ikke kan komme i gear. Kommer for sent på det hele. Ukoncentreret i afslutningerne. Og der kom så scoring fra Pacero. Rigtig godt tro.